Næs, hvad så du i dag? Lidt forskelligt. Jeg så først 35 minutter, hvor jeg egentlig synes, vi gør det, vi skal. Sætter spillet højt på deres halvdel, skaber et par chancer, får også mål annulleret, selvom bolden er en meter inde på banen. Det er vi egentlig tilfreds med. Anden halvleg bliver for åben, og ligesom om, at den der fortjeneste, der mangler i at få et mål i de første 35 minutter, den rammer os lidt. Så først halvleg, først 35, fint tilfreds, men anden halvleg bliver alt for åben i forhold til at kontrollere det, at skulle jagte et føringsmål. Et lidt amputeret hold, I starter med i dag? Nej, jeg synes ikke, det er et amputeret hold. Men du ved, i forhold til... Ja. Der er nogle skift med det. Jeg synes, det er et ganske udmærket hold, vi sender på banen i dag. Og så er der nogle relationer på banen i dag, som, hvad kan man sige, spiller sammen for første gang. De tre øverste, for eksempel. Men stadigvæk et konkurrencedygtigt hold, som vil kunne gøre sig gældende i Superligaen. Et yderst kompetent hold, men ikke måske lige det hold, vi forventer som startelve, når I starter ligaen? Nej, det må vi se. Men der sad et par dygtige spillere på tribunen, men vi har mange gode spillere. Både dem, der spillede i dag, og også dem, der ikke var med. Der er jo ikke så lang tid nu til, I starter i Silkeborg. Når du sådan har testkampe uden måske din startelver, hvis vi vælger at antage, at vi er ved at kunne se konturen af den. Hvad bruger du sådan en kamp til så? Jamen, det er jo vigtigt, at alle holder sig skarpe og ligesom får de minutter, som de skal have. Og så havde Jordan mulighed for, hvad kan man sige, at komme lidt ind i nogle af de ting, vi gerne vil. Og der er jo 90 minutter til ham i dag, som vi så kan evaluere på sammen med ham hen over de næste par dage. Så uanset hvem det er, vi sender på banen, så er det altid med formålet om at bruge minutterne så godt som muligt. Kamp i dag ender så sådan lidt irriterende og lidt sjovt format og så videre. Ja, det var det her. Det er fint nok at få trænet straffespark. Altså kampen den endte 0-0, og det er mere de 90 minutter inde på banen, som vi kommer til at kigge på godt og ondt. Og I spiller mod Markus Solbakken og har Ståle Solbakken på tribunen, så bliver det ikke meget mere FCK den af? Nej, det gør det ikke. Det må vi sige. Han bruger indersiden lidt mere end Ståle gjorde. Han spiller kun med ydersiden. Så det var fint at se Markus. Tak skal du have. Jorden. William, du kommer ind efter 60 eller sådan noget, tror jeg. Hvad er det for en kamp at spille? Jo, men det er en kamp, hvor vi mangler at få bolden puttet i æsken, hedder det. Vi spiller egentlig en fin første halvleg og får en fin start, men mangler lige det sidste, og så anden halvleg, det bliver lidt sløjt, og vi falder lidt fra, og de kommer til at se gode ud, eftersom at vi var meget bedre end dem i de første 30 i hvert fald. Så det er en kamp, hvor vi skal blive bedre til at holde fast, når det går godt, og så skal vi få den puttet i kassen, når vi har mulighederne. Og en lidt ærgerlig afslutning. Det skal afgøres på straffe, og I napper den lige præcis, ikke? Nej, lige præcis. Jeg ved ikke, dem der så med, de så nok, at pladen, det lignede røde stjerne i parken for nogle år tilbage, så det var sløjt, men det er ærgerligt, at vi ikke får det sidste. Nu ved jeg ikke, hvad. Man får et ekstra point for at vinde straffen, men vi kunne da lige så godt have taget den, når vi nu var der. Og du får prøvet at spille mod en ven gennem mange år, Markus Solbakken. Hvordan var det? Jo, men det var det sjovt at prøve, men man tænker ikke så meget over det, når man først er derinde, så går man lige hårdt ind i alle dueller og vil vinde lige meget, men efter kampen og før kampen, der fik vi da snakket lidt og mødtes også i lufthavnen, så det er en ven, der er rigtig tæt til mig, så det var sjovt at prøve. Og hvordan går det ellers hernede? Jo, men det går dejligt. Vi har haft nogle gode dage og nogle gode træningspas med høje sol og varme, så det har været rart. Nu siger vejrudsigten så lidt sløjere de næste dage, men det har været dejligt, og vi får truppen samlet og får en hel masse gode træningspas og får kludret på, så vi står skarpest til sæsonstart. Tak. Det var så let. Valdemar, hvad var det for en kamp? Det var en lidt blandet kamp. Vi starter rigtig godt ud i første halvleg, synes jeg. Oppe på kuglen det meste af tiden og styrer egentlig spillet. Og så begynder det at gå ned og bakke i anden halvleg, hvor vi ikke er lige så skarpe, som vi var i første halvleg, og giver for mange bolde væk og taber for mange dueller. Så det bliver lidt på deres præmisser det meste af tiden i anden halvleg, men ellers synes jeg, at første halvleg er godkendt i hvert fald.
Det er jo lidt specielt setting. Vi er nede i Portugal. Det er varmt om dagen og pivkoldt her om aftenen. Og et lidt specielt stadion at spille på. Hvad gør det ved sådan en kamp for dig? Gør det noget? Nå, nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, nu er vi vant til at spille i Danmark. Der er altid koldt at spille. Men det tænker jeg ikke så meget over. Jeg går bare ud og spiller mit spil og spiller fodbold. Så det er ikke rigtig noget at tænke over. Og en lidt irriterende afslutning på kampen, der skulle afgøres på straffe? Ja, det var irriterende. Nu går jeg selv ind og hugger en op i krydset, men der er ikke så meget at gøre på straffesparks konkurrence. Det er sådan lidt 50-50. Og pletten var lidt smadret? Ja, den var godt smadret dernede. Der var ikke meget straffesparksplet tilbage der i hvert fald. Men det er ikke en undskyldning. Den skal bare smadres ind, og sådan er det bare. Og du har lige forlænget med FC København? Det har jeg, ja. Og det er jeg rigtig glad for. Ja, kan du sige lidt mere om det? jeg er bare rigtig glad for at være i den klub, som jeg elsker. Og det har været en lidt længere proces, der har været undervejs, men det lykkedes, og alle de er glade. Så jeg kan ikke gøre andet end at sige, at jeg er bare ekstremt glad for at kunne fortsætte her i FC København. Og nu nærmer der sig et forår, hvor det ligner en del spilletid til dig også, kvad den trup, vi har nu? Ja, der er jo tre tilbage jo. Det er hård konkurrence stadig. Det er to rigtig dygtige midtstopper, som jeg ligger og kæmper om spilletid med. Og det er også to midtstopper, som jeg lærer rigtig meget af hver dag. Jeg sparer med dem på træningsbanen, og de vil mig det bedste, jeg vil dem det bedste, så vi gør hinanden bedre på den måde. Hvis vi lige hopper tilbage til din kontrakt, så er der jo kommet massiv fokus på jer unge spillere fra akademiet på det seneste. Og jeg tænker, at sådan en Champions League start 11 i Sevilla, det gør også, at der er nogen i udlandet, der får endnu mere øje på jer, men du har ikke været i tvivl om, at du skulle forlænge og blive? Nej, jeg fokus har egentlig altid været på at blive her, og det har altid været første prioriteten. Selvfølgelig er det der spændende, og når der er så mange unge spillere, som spiller Champions League-kampe for andre klubber, men min første prioritet er altid at skulle være her. Fortsat god træningslejr. Jo, tak. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet.